Pione, tilbage på MCH Arena. Første scoring i dag. Hvordan føles det lige nu? Det er selvfølgelig helt fantastisk. Altså, det er også det, jeg repræsenterer, udover mange andre ting. Det er ligesom også kunne afgøre kampe for holdet, og det formår jeg i dag. Tingene går lidt stærkt lige nu, det må jeg altid indrømme, men jeg kan godt følge med. Det blev til en fin assist og et rigtig godt indhop den anden dag mod Young Boys, og så i dag starter inden for første gang. Var det dejligt at starte inden? Ja, det er selvfølgelig noget andet at få lov til at starte inden. Jeg synes, det har gået et fint tempo for mig selv, men igen, det er selvfølgelig noget anderledes at få lov til at starte. Så det har været nogle nye oplevelser nærmest hele vejen igennem. For debut, spiller i Europa, Champions League-kvalifikation, og sidst, og nu får lov til at starte med et mål. Så det har været nye oplevelser hele vejen igennem, og jeg nyder hver eneste moment. Og netop de her nye oplevelser, altså kan du suge det hele ind lige nu, eller hvordan er det? Altså, der er mange kampe, og der er mange kampe i vente. Hvordan er det at være tilbage i Midtjylland, både på banen, men også uden for banen? Noget, jeg har lært, det er at nyde det så meget som muligt. Og du har jo ret i det. Her på tirsdag spiller vi en ny kamp, vi rejser på mandag. Men hvis du ser mig på træningsbanen, og du ser mig uden for banen de næste 2 dage, så ser du mig stadigvæk tænke over, hvad der skete her. Det er noget, jeg har lært, og det gør jeg også med vilje. Fordi at hvad end vi gør mest af, det bliver vi afhængige af i sidste ende. Og jeg tror nogle gange, at jeg har en tendens til at putte for meget energi på, når tingene går dårligt. Og det tror jeg måske mange også generelt har en tendens til. Så hvorfor ikke gøre det modsatte og blive afhængig af lidt mere af det positive? Ja, det er jo et godt råd, det kan man roligt sige. Men for at vende tilbage til kampen i dag, så blev det til en sejr på 1-0 over Lyngby. Kunne den have været større efter de chancer, vi så i første halvleg? Det vil jeg sige. Altså, jeg ved ikke, hvordan I oplevede det, men man var jo sådan lidt, at de kunne jo sagtens gå hen og score på et frispark eller hjørnespark. Det er selvfølgelig det eneste, der vi egentlig mange, det er fuldstændig få lukket den her kamp. Og fuldstændig, altså vi burde jo smadre dem. Men det formår vi ikke, og det skal vi altså være opmærksom på til næste gang. Ja, og næste kamp tirsdag, som du selv siger, mod Slavia Prag. Er det noget, du glæder dig til? Helt vildt. Jeg fik lov til at se. Jeg var inde på Jørgen Kjærs rodet rum. Så en sidste trøje der med selve Champions League-logoet på. Det var fuck man, det var fandme nice at se. Så det glæder mig til.